Ja, det vil. Ja, goddag. Det er Claus Ole Severinsen fra Lille Rød Boligforening. Goddag med dig. Jeg ringer, fordi vi har et lille problem. Hold da høre. Du har jo den her frimærkehave, hvad er den, halvanden gang, halvanden meter? Det er korrekt, ja. Og vi har modtaget her i boligforeningen en underskriftsindsamling mod dig. Nå, okay. Fordi dine naboer synes, at det ligner noget, der er løgn. Det er korrekt, ja. Jeg har også selv været ude og kigge på det. Jeg kan ikke rigtig komme til at gå noget ved det. Jeg har prøvet at låne en plæneklipper af mange, men der er ikke nogen, der som kan klare det græs derude. Så må jeg har været på ferie et stykke tid, så kommer jeg hjem, og så var der ekstremt høje græs, og jeg har ikke kunne komme det til livs. Ja. Så har jeg prøvet at klare det værste ved at flytte de høje totter af, men det hjælper jo ikke ret meget, vel? Amen. Og hvad angår min hæk, så er jeg blevet lovet flere gange, at den ville blive klippet, men den er ikke blevet klippet. Men altså, den er jo ikke ret stor. Nej, det vil jeg så give dig ret i, men jeg har ikke en hækkesakse, jeg har ikke en plæneklipper, så det er svært at klare. Har du knofedt? Masser. Jeg bliver nødt til at give dig en frist på 2 timer til at få det bragt i orden. På 2 timer? Jeg er ikke hjemme. Det skal være ordnet i dag inden kl. 18. Så må du tage hjem og ordne det. Jeg får arbejde. Det er sådan set ikke mit problem. Jeg skal have det ordnet inden kl. 18. Ellers så må vi ty til andre metoder. Og hvad er det så for andre metoder? Ja, så er der 2 muligheder. Enten at vi laver det på din regning til 8.000 kroner. Eller at du fraflytter i morgen. Au, den var slemt. Ingen af delene er særlig gode. Men så spring til mig. Så må jeg tage fri fra arbejde. Det er bare, jeg tror bare, jeg mister mit job på det her. Ja, det er der så ikke noget at gøre ved. Og det går jeg så ikke kan betale husleje. Det går rigtig, rigtig godt, det her. Jamen, jeg må prøve at se, hvad jeg kan gøre. Ja. Men altså, hvis ikke jeg er færdig præcis kl. 18, men er i gang, hvad så? Jamen, så falder, så klapper fælden. Også selvom jeg er i gang med det? Også selvom du er i gang. Det er lidt groft, fordi at hvis jeg går i gang med det nu, for eksempel når jeg kommer hjem her, og jeg så ikke er helt færdig, når det er kl. 18, altså, så synes jeg, det er lidt urimeligt, hvis I siger, at fælden klapper. Jeg kan ikke gå for, hvis det tager mere end 2 timer. Jeg stiller dig kl. 18, og så tager jeg delegationen med. Hvad tager du? Så tager jeg delegationen med. Hvad er delegationen for noget? Det er Annette Helt Hansen. Okay. Det er Annette, der har bedt mig om at ringe til dig. Mit navn er Palle Bo. Det her, det er en telefonjoke. Okay. Okay. Fy ja. Åh, hvad? Hun sidder sikkert og griner vildt meget nu. Fuldstændig. Okay. Hvordan har du det lige nu, Peter? Jeg er lettet, og jeg griner rimelig meget. Prøv lige at fortælle mig om den have. Den ligner noget, der er løgn, ja. Det er fuldstændig korrekt. Og jeg hører, du har lukket alle mulige med at hjælpe dig med at lave den. Altså, jeg synes, det var en fed joke, fordi den passede rigtig, rigtig godt. Og nu er jeg den type, der selv tager pis på folk, så jeg synes, det er rigtig fedt at blive taget pis på for en gang skyld.